tale om derby sejr. Hvordan smager det? Det er mega lækkert. Nu når FCK ligger lidt foran os, så er det rigtig godt at komme lidt efter dem. Ja, betyder det noget i forhold til jeres tro på at snuppe guldet? Ja, det gør det helt sikkert, men jeg tror allerede, vi havde en forventning om, at vi sagtens kunne nå dem, fordi jeg synes, vi er bedre hold end FCK. Så. Hvorfor bliver det jer, der vinder i dag? Jeg synes, vi arbejder ekstremt hårdt. Første halvleg, der kører vores pres især rigtig godt, og vi får scoret to mål, som er vigtige. Prøv lige at sætte lidt over på dit eget mål. Du scorer til 1-0. Jamen, det er et hjørne, hvor Ludvig han samler den op lidt ude i højre side af feltet, og så lægger han en god bold ind over, og så får jeg taget et træk op i luften, og så flugter jeg den i lange hjørne. Er det for meget at sige, at det var sådan et klassisk Adam-mål, var det ikke det? Ja, jo. Jeg kigger på Steven Gerrards klip før kamp, så... Skide godt. Tak for det, Adam. Det var det.